Ikke og så er det sports time, folks, fordi nu er det blevet onsdag, og i dag handler det om amerikansk fodbold. Det ligger rent faktisk sådan, at det er cirka et års tid siden kanalen sidst bragte noget omkring amerikansk fodbold. Dengang var det et hold, som hedder Copenhagen Vikings, som slog et ret godt tysk hold. Hvordan det er gået siden, og hvordan udviklingen har været, ja, det har Stig Hartkopf været ude for at se. Jeg har spillet rugby i 7 år før, så jeg synes, det er en ny spændende måde at komme i kropskontakt på. Altså. Hvorfor spiller du amerikansk fodbold? Jeg spiller først og fremmest amerikansk fodbold, fordi at, det er den eneste sport, man kan få ordentligt afløb for de ting, som man ellers ikke kan få afløb for i andre sportsgrene. Simpelthen for at komme ind med nogle aggressioner, eller? Dels det, og også fordi at det er en ordentlig mandesport. Og der er også mulighed for at møde en hel masse fede venner herude, som godt kan lide at dyrke den kontaktsport. Det synes jeg er godt. Spiller du også almindelig fodbold? Jeg har spillet almindelig fodbold i nogle år, ja. Hvad er de mest markante forskelle på de to sportsgrene for dig? De mest markante forskelle er, at man selvfølgelig må bruge kroppen anderledes. Man løber også anderledes. Det er ikke udelukkende spørgsmål om taklinger. Der er også meget mere taktik i det her spil. Hvor længe har du spillet amerikansk fodbold? Jeg startede for omkring 2,5 måneder siden. Det er ikke bare en amerikaner deal for dig, du bliver ved med det her? Ellers ville det være sur, at have brugt så mange penge på udstyr i hvert fald. Du har ikke mistet mod? Overhovedet ikke. Langt fra. Vi skal være Danmarksmester i år, og det. Det er den fysiske kontakt og intensiteten i det, kammeratskabet og sådan nogle ting. Altså, der har fået mig til at spille, ikke? Det er bare sporten. Hvad er det mest afgørende for dig altså ved sporten? Det er kontakten. Det er vildt. Det er fedt. Det er den hårde kontakt blandt andet, ikke? Og så er det en god taktiksport. Det ser ikke sådan ud for nybegynder, men det er ikke andet. Det er ikke for at være sej, man er med til det her? Selvfølgelig. Det er, at man får lov at udfylde sig fysisk, og man får lov at vise, hvilke kvalifikationer man har. Hver enkelt spiller, der er alle mulige slags spillere på den bane, som er både store og små. Og de spillere, dem skal man finde ud af at kombinere med hinanden, og det er det, der tiltaler mig i høj grad. Det er ikke noget at gøre med, at man får lov at komme ud og vise, at man er en sej banan ude på banen. Tværtimod. Det er et holdspil ud over alle andre holdspil. Kan du fortælle mig, hvorfor spiller du amerikansk fodbold? Fordi du får kvinder i massevis. Jo! Nico! Ho! Preben! Ho! Jakob! Ho! Nu har I været på banen herhjemme med amerikansk fodbold i 2 år. Hvordan er det gået, og hvordan ser det ud nu? Ja, vi er kørt rimelig meget frem ved, at vi har fået stiftet forbund på benene, og vi er nu 5 klubber i Danmark. Der er både Herning, Aalborg, Odense og Sønderborg så også. Så vi har en turnering, der er på plads her fra august af og starten af september, hvor vi så slutter af med en finalekamp ude på Gentofte Stadion 29. oktober. Har du noget tal på, hvor mange der dyrker det i øjeblikket i Danmark? Der er 5 gange 60 stykker, siger 300-400 mennesker. Hvordan er de danske spillers mentalitet? Det er jo en hård sport. Er de besiddelse af det mod, og den råstyrke, den her sport kræver? Ja, altså modet har det, og råstyrken har det også, men vi mangler noget mere vægt bagved. Vi er godt oppe på bold på en 90-100 kilo, så der er lidt mere vægt bagved, når det rammer. Det er sgu lidt ærgerligt, når nogle af dem bare er 60 kilo og bliver fejret af banen af de store, tunge drenge. Er det for piger, det her? Der er ingen piger, der spiller? Jeg tog vi nok fejl, jo, for det er lige startet en pigeklub op, som træner om onsdagen og om søndagen. De er ikke rigtig startet op endnu, men de træner onsdag klokken 6, der kan man finde dem herinde. Hvor mange er det? Ja, de er en 12 stykker. Så det skete efter, vi var inde i Skala. Så var der nogen, der spurgte om, hvad med piger? Ugen efter, så startede de op. Der var åbenbart nogen, der var interesseret rundt omkring i København. Er det sådan nogle 100 kilos damer, eller? Nej, det er det ikke. Der er selvfølgelig nogle store, tunge ishockeyspillere imellem, men der er også nogle små piger, der synes, det er en god træning. Nu får vi se, hvor lang tid det holder. The chain marker. Don't be putting your head down. Linesman, here comes John Elway your way. Now you know, why. Hey, forget about giving the players more money. How about the guys on the sideline? The third best Beaver of the month. To Steve Sewell, who will steal it right away from Eugene Robinson of the Seahawks and would go all the way for the touchdown. Now, the second best Beaver of the month has to be Reggie White. How did he do that? Doug Williams, how did you let that man rob you in broad daylight?
Doug Williams would say, how do they not block Reggie White on the way in, right? The best thievery of the month had to take place. Iowa quarterback Chuck Hartley. Hartley will pitch back, intended for a sure touchdown. Everybody's going to the end zone. Whoops, stolen by a wonderful linebacker, 6'1", 227 pounds, who will go all the way for the touchdown. The only question of the day was, could he make it all the way to the end zone? He's going, he's going, he's going to the end zone. Don't let anybody stop you. Touchdown! Now then, there was a best run of the month turned in, I think, by one of the Bears. Dennis McKinnon, away from three Giants, maintained his balance. Dennis, welcome back to the NFL. We have missed your heroics. We have missed your thrilling run back. Hvad, Philip, der er overhovedet ingen tvivl om, at der er stor forskel på dansk og amerikansk fodbold. Kunne du tænke dig at dyrke amerikansk fodbold? Det kunne du godt. Ved du, hvordan man kommer i kontakt med dem? Man ringer på et telefonnummer, og det kan alle andre end Philip også gøre. Telefonnummer, det er 01 29 24 68. Så kan man deltage i amerikansk fodbold. Måske også noget for dig. Jeg ser, du putter mange skulder i skuldrene her. Det er for ikke at være for lille. Ja. Lad os.